Tusind tak til alle jer frivillige, som ydede en kæmpe indsats på evakueringen af de mange udvekslingsstudenter. Det krævede et kæmpestort logistisk arbejde og super engagement og kæmpe dedikation fra alle jer frivillige, værtsfamilier, ansatte, alle ambassader, Udenrigsministeriet og vores internationale partnere. Jeg vil gerne sige tak til alle jer, der har hjulpet i den situation, vi har været i AFS. Jeg vil gerne sige tak til jer ude i lokalforeningerne og kontaktpersoner, som har støttet de unge. Jeg vil gerne sige tak til alle de familier, der har huset unge på vej til lufthavnen. Og tak til de familier, der har åbnet dørene for vores nordatlantiske deltagere, som ikke kunne komme videre til Grønland og Færøerne. Så vil jeg også gerne sige tak til alle jer, der har stået klar i lufthavnen, både til at sende godt afsted og til at tage godt imod. Og dig, der har tilbudt kørelejlighed. Tak. Jeg vil gerne sige tusind tak til Udenrigsministeriet og alle vores samarbejdspartnere rundt omkring i verden. Og alle de gode ambassader, vi har fået hjælp af undervejs, der har hjulpet vores unge mennesker hjem. Tusind tak. Ej, hvordan går det? Jeg savner jer virkelig meget, men ellers jeg har det dejligt. Tusind tak for jeres hjælp. Vi var i stand til at komme hjem sikkert. I vil altid være i mit hjerte. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Hej hej! Hej, jeg er Martina, og jeg er lige kommet hjem til Italien fra Danmark. Jeg var på Bornholm, så vil jeg bare sige tak til alle dem, der er med mig. Mine venner, min skole, min familie og kontaktfamilie. Og selvfølgelig AFS, som har gjort mit job virkelig fantastisk. Jeg savner jer virkelig meget, og håber, vi kan ses snart igen. Hej hej! Tusind tak for en dejlig tip hos mig. Håber, at du går. Vi ses ikke alle sammen. Hej hej! Tak til mine værtsfamilierne og lærerne. I vil altid være i mit hjerte. I denne kaotiske tid har dette enestående netværk over 200.000 frivillige. Og tusindvis af værtsfamilier virkelig vist deres værd og viljestyrke. Jeg er virkelig rørt og imponeret og taknemmelig for alle jeres indsats og meget stolt af jeres håndtering af situationen. Tusind tak. Vi er en frivillig baseret organisation, og det var så synligt i den her coronakrise. Der var så mange frivillige, der var ude og hjælpe, som jeg kunne ringe klokken 9 om aftenen og spørge, om de kan komme ud morgen efter til lufthavnen. Og der har vi også fundet hjælp. Der var så mange værtsfamilier, så mange, der kunne på så mange måder hjælpe vores udvekslingsstudenter. Og det har været det har været den største oplevelse for mig. Så tak til frivillige. Lokalforeningen her i Silkeborg vil gerne sende en tak til alle vores sendefamilier og værtsfamilier og udvekslingsstudenter og frivillige. Det har været en rigtig svær tid for alle, især for de unge, som skulle lige pludselig hjem til Danmark eller forlade Danmark. Nu ser vi frem til at komme om på den anden side af denne coronatid. Evakueringen af vores deltagere har krævet en helt ekstraordinær indsats af frivillige, ansatte og ikke mindst værtsfamilier, som giver vores deltagere et trygt hjem at bære i en ellers utryg tid. Den indsats har været og vil også i fremtiden være helt essentiel for, at vi kan lykkes med vores virke i AFS. Tusind tak til jer for den kæmpe store og dedikerede indsats, I har lagt i AFS i den forgangne tid. Thank you.